Forretten indeholder nogle meget enkle råvarer, som vi godt kender, men som så er sat sammen på en lidt ny måde. Det er pære, og så er det italiensk pecorinoost, og det er honning. De lækkerier smutter Karen ind til Vesterbro, nærmere bestemt Istedgade, for at få fat i. Nu skal jeg ned og købe noget ost til min udsøgte forret. Hej. Hej. Jeg skal lave en meget lækker forret til fire mennesker, som består af ung pecorino-ost. Det er det unge pecorino? Ja. Ja, det tror jeg nok, vi har en. Den er mild og alligevel fyldig. Det, jeg serverer for mine gæster i aften, det er... Altså, det stiger op i mine top 3 af smagsoplevelser. Jeg tror, Karen er sådan en, der går op i... at købe økologisk og at gå op i, at det er nogle gode råvarer, hun bruger. Det forestiller mig. Altså, hun ser så sund og frisk ud. Altså, det ligner, at hun lige sådan går ud og malker en ko om morgenen. Altså, sådan det look, hun har. Malkepigen er der heller ikke gået på kompromis med kvaliteten på sine første indkøb. Det er forret. Ja, det smager skide godt. Så vil jeg lige samle sammen, og så gør jeg klar til lidt underholdning. Jamen, tror du, udmærket det? Åh, hvor spændende. Det var en rigtig lækker forret, synes jeg. Det var også lige sådan noget, jeg kunne finde på, tror jeg. Hun skrev det jo sådan lidt kryptisk, da hun skulle beskrive menuen, men som hun skrev, at den skulle vække nysgerrigheden, så må jeg sige, at det har den i hvert fald også gjort. Forretten var jeg rigtig vild med, og jeg synes, den var skide lækker, og hovedretten var